Goddag, vi er her igen. Boom! Whoa! Du kan mig ud på nettet. Har du kommet ud på nettet? Bum. Jeg ved ikke, hvorfor gjorde han det? Det ved jeg ikke. Har vi lavet nogen op, eller hvad? Vi lavede ham op, og han havde rækket os, og han gik ud. Nej, hvorfor gik jeg op i et farligt rum? Nej! Jeg kan ikke lave nogen op. Ej, for helvede, nu er det. Nu er det. Nu er det. Nu er det. Det kan være, jeg kan slippe den her. Wow! Kæft, hvad er om ham? Kæft, du slår bare helt vildt nu. Bare kan ikke komme ind i front of the pussy. Hvor fedt en Max Ammo smør. Det kunne jeg have godt trængt. Prøv at se. Wow. Prøv nu at løse alt op. Det er fordi jeg var i store problemer. Det er vi andre, der er. Jeg tænder skid, far. Du ja, det er nu til at rette hjem. Nå jo. Rette hjem, der kommer mange derfra. Så er det godt, jeg har taget skid, han. Ja. Så går de bare fø. Hvad siger de? Fø han nu. Yes, for... For helvede også. Hvorfor gør I det? Er ikke snart over med det støv, hvad? Tak. Det eneste jeg mangler, det er bare job, ikke? Som du ikke kan. Det er også fandme ligeglad. Hvad med ham den anden? Han skal også live sig op. Ja, jeg skal også. Ja, fandme glad, hvis du kommer nok. Hvor er der? Ja! Jeg elsker det her spil. Nu vil jeg lige sige det. Blå, Thomas. Hva? Blå. Hej, hvad? Jeg er ikke. Jo, der er fandme så mange skud, der skal til en enkelt dog. Ej! Er du død, Jesper? Ja! Så bedst nu, så har vi steak af på den. Det klarer han ikke. Hvis jeg tager med sig mor, så bliver jeg så sur på ham. Jamen, prøv at tænke på alle hunde, de kom efter ham. Alle de ting er det. Sådan er spillet. Det er ikke noget, jeg ved. Prøv at gøre ham der. Bare, hvis vi bliver gået ud. Nej, så prøv nu lige at se. Løber han der op, eller hvad? Gå ud!
Det er ikke noget. Han gjorde, hvad han kunne. Var han oppe på tallen, eller hvad? Mm. Jo, han var. Det må da være, altså han der med, har du op og opgraderet den der? Nej, den har han fået opgraderet hele tiden. Han har prøvet at forsøge alt, hvad han kunne. Oh! Han har ikke mere armor til. Han har forsøgt alt, hvad han kunne få løbet uden om banen. Og så prøvede at lige det op. For at komme. Han er vel op og opgraderet Ray også, eller hvad? Nej, den har han op på det. Har han ingen våben til hende? Hvor klar er det, han? Han skal leve uden og nej. Han skal leve uden og nej. Jeg håber, at den er en dyr. Hold op, Jesper. Tak. Han er lige ved selv dø af hans håndgranater. Dø, dø. Det er den der far, hvor den siger, han skal også nej. Og i den gang hus var han sidst. Det er nok rimelig godt klar. Kom så! Kom så! Thomas og Jesper, hold op! Ham skal vi ikke have som ven. Vi skal ikke have ham som ven. Så er han rød. Det er hvad? Han er rød i hans skib. Her, Jokker. Han har Jokker. Han har Jokker. Ja, det har jeg da også, men ved jeg stod med... Selvom jeg var ved at løbe fra den, derfor kunne de stadigvæk nakke mig, så han var død, ja. Død, du spidde! Død, mand! Hvad du gør, hvis han ser vores video? Jamen, du kan lade være med, at du skal kun opgradere én våben. Så har du altid penge til at komme igen i spil. Du sagde, at du blev sur. Der er ingen grund til at have to opgraderede våben, hvis man skulle dø. Nå, det gør jeg, når jeg har skudt. Ja, men så hvis man dør med dem, så frygtelig er jo, at man ikke kan komme ind i spillet igen, fordi man der har... Og lige sådan, hvis du får en ordentlig våben i fejersæl, så du kan bytte ud, fordi... Opgraderede er altid kun én våben. Nå, jeg siger det op. Nu er så for en gang Max. Fuck. Jeg er fandme ikke, at du
Ja, det er jo også nemt at komme hunden til ham. Det er da ikke rart. Another ammo! Maybe I should just break instead. This goes to work. Det er egentlig hårdt, hvis han klarer det der. Det kunne jeg ikke. Det kunne jeg Jeg vil sikre noget sjovt. Hvis der var ham, så gør jeg bare... Hvis der var spidset, så kunne jeg gå ind i ham, og så gør jeg bare ikke spidde. Nej, lad være med Kukurimo. Nej, han går bare ikke op i portalen, det gør han ikke. Stress. Hvor han kan jo klemme, og så planter han ind, og så får han til at dø, eller hvad? Nej, ikke klart. Jeg dør. Dør ham, dør ham, dør ham. Hold nu op, Jesper. Nå, op, og han dør. Det var, han har tændt på tanden. Nej, det håber jeg fandme ikke. Jeg må snude den. Jeg filmer igen.